Jamen, godmorgen. Og velkommen til programmet. Vi har jo glædet os helt vildt til, at du kom. Også med en lille smule æresfrygt, fordi det er jo virkelig, virkelig et drama, der går rent ind hos folk. Og så vil jeg også sige, at jeg selv har været lidt betænkt ved at møde op her, fordi jeg synes ikke umiddelbart, at det er en historie, der egner sig for sådan en morgensnak. Nej. Det er den på en eller anden måde næsten for alvorlig. Men altså, det skal ikke være nogen hemmelighed. Vi bruger meget, 90% af tiden i det her program, det er jo pjat og spas, ikke? Ja. Men vi, som jeg også sagde til dig, da jeg ville invitere dig herind, vi kan altså også godt være alvorlige, når det skal være. Ja. Og det vil vi også gerne. Og det er jo et emne, som, altså, det er jo noget, der kan ramme os alle. Ja. Hvad vil du med filmen sådan, hvis du skal tage det i store træk? Er det selvterapi, eller? Jamen altså, jeg har lavet en lang række film om min opvækst. Altså en række historier om ulykkelig kærlighed i mellemskolen og gymnasiet, og også da jeg begyndte at lave film, og også ulykkelig forelsket. Men altså, sådan den lidt søde smerte ved den ulykkelige forelskelse. Men også ud fra egne oplevelser Altid baseret på egne oplevelser. Det var ligesom der, jeg fandt, at det var der, min styrke lå. Men jeg manglede altså at lave den afgørende film om at nå frem til den voksende, modne, gensidige kærlighed. At det så blev igennem den største katastrofe, man kan forestille sig, det er så en anden sag. Altså nu er det jo 30 år siden, det skete. Vil du fortælle os ganske kort til dem, der ikke ved noget om det? Altså ganske kort, og det er næsten at kvirme at fortælle, så er det altså, at min kone i en psykose tog livet af vores 9 måneder gamle datter. Ja. Var det fordi hun var i en fødselsdepression, at det udviklede bestemt, sig til, eller hvad? Bestemt ikke. Tværtimod, fødselen stabiliserede hende yderligere, så nej. Er hun på medicin op til? Ja, det var hun. Hun er på det, der hedder lithium, som for øvrigt jo er en aarhusiansk opfindelse. Hele verden spiser lithium. Men du må ikke tage lithium, så længe du er gravid, fordi så kan det give fosterskader. Og efter vores datter var født, så burde vi være genoptaget den her lithiumbehandling. Men som meget naturligt, så foreslog min kone, skal vi ikke lige snuppe et barn til, mens vi er ved det. Fordi det tager noget tid at både at komme ind og ud af lithium, ikke? Og det synes jeg faktisk godt. Også fordi, at den lidt presset situation, som jeg ellers var i, var en kærlighedserklæring at sige, ja, det synes jeg faktisk er en god idé. Men altså, det skulle vi ikke have gjort, fordi... Hvornår begynder alarmklokkerne at ringe for dig? Altså, hvornår kan du se, at... Jamen, de begynder at ringe, som at sige, da hun ikke kan sove. Og på det tidspunkt, da katastrofen sker, der har hun ikke sovet i 10 dage. Altså en halv time hver nat, maksimum. Og jeg vil sige, vi ville alle sammen være dybt psykotiske, hvis vi ikke har sovet i 10 dage. Tak, jeg kender det fra mit eget barn, altså, som har ligget søvnløs. Ingen tvivl om det. Og jeg har et nemt barn endda. Så jeg kan sagtens sætte mig ind i det der. Men filmen, den hedder jo Sov og Glæde. Og det virker jo til, at du er meget romantisk anlagt. Har jeg ret i den, Niels? Ja, men det er jo nok. Altså, alle de andre film har jo været romantiske, og det her er jo også en romantisk film, og det er meget, meget vigtigt jo, at på trods af, at den har det her meget alvorlige og dramatiske emne, så er det jo altså en kærlighedshistorie, og folk går forhåbentlig forløst ud af biografen, for at den handler om, hvordan kærligheden kan overvinde alt. Så du tror på kærligheden? Det gør jeg, det er filmens budskab, og det er også derfor, når folk lige har overvundet sig, så finder de vej til biografen, altså her på... Ja, på 6 dage, der er vi allerede oppe på over 72.000. Ja, og tillykke med det, vi strømmer ind for at se den. Der sidder nok også mange derude, som sidder og lytter med nu, som måske den ene par tænker, hvordan i alverden kan han blive ved med at bo med en, der har slået deres barn ihjel? Hvordan kan du tilgive, altså? Ja, men det er jo det, som jeg sagde før, at det handler ikke om at tilgive, fordi min kone var psykotisk. Hvad man gør i psykose, det er man ikke, det er ikke nogen skyld. Det er man ikke selv herover. Nej, man er ikke skyldig for, hvad man gør i en psykose. Mm. Ja, jeg laver en meget præcis parallelisering i filmen, som er autentisk, at jeg en nat vågner med et voldsomt brag i huset, og griber barnet i vuggen, og springer der trappen, fordi jeg tror, at huset er ved at styrte sammen, og falder og taber vuggen, og barnet falder ud og ned på gulvet. Og der kunne barnet jo godt være ulykkeligvis være taget skade i værste fald, være blevet slået ihjel. Hvad skyld vil jeg have? Hvad jeg havde gjort i søvne, det er at sammenligne med, hvad man har gjort i psykose. Og så vil jeg sige, vi skal lige have svaret på, hvad var det for en mærkelig larm? Hvad var det i søvne? Nej, det var simpelthen sneen, der rutsjede af taget. Okay. Så du er allerede et eller andet sted i underbevidstheden bange for, at der skulle ske et eller andet? Ja, ja. Det handler historien i den grad også. Ja. Men føler du selv skyld? Fordi du er jo rask, da det sker, ikke? Ja, selvfølgelig kan man godt snakke om skyld. Jeg vil ikke
flygtet fra skylden. Selvfølgelig er den der. Der er selvfølgelig først skylden for, hvorfor overhovedet, og nu siger vi altså Johannes og Signe, fordi jeg vil objektivisere det, ikke? Hvorfor Signe udvikler sin depression. Og det har selvfølgelig Johannes en medskyld i, altså uopmærksomhed på hendes signaler, dominerende, men jo også nogle jalousiforhold, et brev, han får fra en ukendt beundrerinde, og jo også for hans kvindelige hovedperson. Så på den måde er der en skyld, ikke? Ja. Men det er jo den skyld, vi alle sammen har i vores samliv, mere eller mindre i forskellige variationer. Den ene skyld, og den anden skyld, som jo heller ikke er den slags skyld, man kan dømme for, det er som at sige, det er, at hun vil lov til at være alene med barnet, på et tidspunkt, hvor hun notorisk var tæt på at være psykotisk. Og i filmen, jeg også sige, som i virkeligheden, på trods af, at jeg siger Johannes og Signe, så sker der også nogle misforståelser, som gør, at hun pludselig er overladt til sig selv. Ja, du bruger jo navne Johannes og Signe. Har du på noget tidspunkt overvejet at bruge de rigtige navne? Nej, det har jeg ikke. Fordi hvis jeg gjorde det, så skulle jeg lave en en-til-en rekonstruktion. Og det gør jeg ikke, fordi det er umuligt. Plus, jeg skal jo være både kunstnerisk, men jo også pædagogisk at fortælle min historie. Så derfor er jeg nødt til at lave nogle manipuleringer og flytte rundt på nogle forhold. Det er mig selv, der har reglerne. Så. Og din kone har jo valgt Helle Fagralid til at spille sig selv. Altså, det var helt bestemt det, simpelthen. Ja, altså min kone har jo, og det var meget vigtigt for os, at hun har ikke været involveret i projektet. Selvfølgelig har hun læst manuskriptet, men der var det min kone igen og overrule, der sagde, at det skal være Helle. Og Jakob Sedergren? Og Jakob Sedergren, ja, det var mig selv. Altså, jeg havde ikke noget krav om, de skulle ligne os. Altså, jeg skulle have de bedste, at det så ligner os. Det gør selvfølgelig ikke noget. Nej. Men jeg vil lige sige, at der var to ting, der gjorde film ikke kunne laves oprindeligt. Det var jo, det ene var, at min kone var jo skolelærer, og den kunne ikke laves, så længe hun var ansat på skolen, fordi det ville være chok for hendes elever. Hvis den der voldsomme presse og opmærksomhed, der kom her i slutningen af sommerferien, var kommet, mens hun var skolelærer, det ville have været et chok. Så det kunne faktisk også gøre, når hun var blevet pensioneret. Det blev hun så her i sommer, og dermed var det ikke længere nogen hindring. Men derfor kunne jeg stadigvæk ikke gøre det mod hende. Men en dag så sagde hun altså, at jeg havde reddet hendes liv. Så hendes gave til mig var, at jeg skulle lave den film. Ikke for hendes skyld, men for min skyld. Er det så der, at du beslutter dig for, at nu vil jeg lave filmen, eller har det lagt i kortene over længere periode? Det er lige præcis der, jeg beslutter det, eller jeg pludselig får velsignelsen til at lave den. Stærkt. Men succeskriteriet for filmen her, Sov og Glæde, Niels, er det, at du får gode anmeldelser, eller er det, at der er mange, der ser filmen, eller er det, at du ligesom fik lov til at fuldende dit værk? Altså, jeg er selvfølgelig som almindelig forfængelig kunstner nærtagen på alle planer. Så hvor det endelige succeskriteriet ligger, det kan diskuteres. Men det vigtigste er, at jeg selv føler, at det bliver forløst, at jeg får lavet den film, som jeg drømte om. Og det føler du? Ja, det føler jeg i højst grad. Og det kan jeg sige noget meget interessant, fordi jeg har selv gået jo gennem årene og jo hele tiden haft det her spørgsmål, er du privat eller er du personlig? Og jeg siger selvfølgelig automatisk, jeg vil frygtelig gerne være personlig, jeg er meget, meget nødt til at være privat. Og så kommer straks mod spørgsmål, jamen hvad er forskellen? Og den har jeg selvfølgelig gået og vendt og drejet, og jeg aldrig kunne afklare. Jeg nåede frem til en besnærende definition, og det er ganske enkelt, at det private, det er det personlige, der er dårligt formuleret. Altså fordi alle har jo lige lasten, og alle gemmer på, der har nogle dæmoner og sådan nogle ting. Og hvis du fortæller det på den rigtige måde, så er det vedkommende. Ja. Hvis du fortæller det dilettantisk, så er det altså pinligt. Ja. Og der er jo så mit meget, meget store held og lykke, det er, at jeg får så to fremragende skuespillere, som Jakob Sedergren og Helle Fagerli. Hver for sig spiller totalt troværdigt og neddæmpet, som jeg gerne vil have det. Men jeg samtidig jo også har et fantastisk samspil. Jeg kunne nærmest bare sætte mig ned og nyde spillet. Og altså mange gange så sagde vi sådan en gang til, det var simpelthen fordi, jeg ville have det igen, for det var så bevægende. Ja. Og vi sad os tilbagevendende med en klump i halsen. Ja, det kan jeg da godt forstå. Hvis ikke vi havde tårer i øjnene. Ja. Ja. Jamen, det har jo nærmest været terapi for dig, i det øjeblik, at den kommer til dig, at jeg skal lave den her film. Og så faktisk også til, at vi sidder her. Er det også terapi, at vi sidder her? Nej. Fordi det er 30 år siden. Ja. Jeg har for længst afklaret, hvad der skete og så videre. Nej, det vil sige, det er forløsning, ikke? Ja. Så det er i forhold til noget forfængeligt, dybest set, at jeg er forløst. Jeg går lige tilbage til det der med tilgivelsen igen, Niels. Fordi der er mange, der stadigvæk måske ikke kan forstå, hvordan det kan lade sig gøre. Så er vi tilbage til det der med, at hun er syg, og det er ikke noget, man... Altså, det er jo ikke skyld på den måde. Hvordan kommer man videre, altså...
Altså, filmen laver lige pludselig et spring på 26 år. Det, der sker, det er jo, at Johannes helt naturligt, som en anstændig menneske, engagerer sig i kampen for at få sine resocialiseret. Og der sker to mirakler i filmen. Den ene, det var gaven, som jeg har fortalt om. Det andet mirakel, som jeg meget, meget gerne vil fortælle om, det er, at altså på femte dagen, nærmest efter at katastrofen var sket, så ringer det på døren, og udenfor står der to, jeg ved ikke hvad, ligner handelsmænd eller Jehovas vidne, og jeg er lige ved at lade al min galde gå ud over dem, for endelig var der nogle sagsløse, der kunne få det hele. Men det viser sig, at det er faktisk to forældre fra min kones klasse, som spørger, om de må komme ind og snakke med mig. Og jeg tænker, jeg er selvfølgelig lidt beklemt, jeg er kommet indenfor, ikke? Og så kommer de ind, og de får kaffe, og så siger de så, at de har haft møde i forældrene i klassen, for at tage stilling til, hvordan de skulle gribe det her an i forhold til deres børn. Hvad skal vi sige til dem, så de er enige? Men ud af det, så har de altså lavet en erklæring, som de indstemte har underskrevet, at de ønsker min kone tilbage som lærer for deres børn. Puh, nu er det lige før, jeg får en klump i halsen. Ja, det gør jeg sgu også. Det er så stort. Og samtidig, at skolen vil bakke det op, og at Aarhus skolevæsen vil bakke det op. Altså, til daglig går vi jo rundt med en eller anden følelse af, at vi er der nogle smålige og sure, og hvad ved jeg. Det er også godt en gang imellem at gøre sig klart, at vi er anstændige mennesker. Ja. Altså, det kan jo godt være meget inspirerende for mange andre mennesker. Altså, jeg sidder og bliver meget inspireret over alt det her med tilgivelse. Ja. Og med, ja, og der er sket meget, fordi det, nu snakker vi midten af 80'erne med det der, ikke? Og nu er vi i 2013, og vi lever med Facebook, hvor folk de dømmer hinanden. Altså, det er fuldstændig rigtigt. Og samtidig med, at man i den grad hele tiden skal helgardere sig og have sin ryg fri, at man ikke har gjort sagt noget galt. Fordi, man har meget travlt med at pege på andre mennesker. Altså, mange siger, at det her kunne ikke lade sig gøre i dag. Jeg skal ikke være den, der siger, at det kunne det godt. Men har alligevel en følelse af, at når katastrofen virkelig sker, så er vi anstændige. Men det var altså forudsætningen for at hun overhovedet kunne komme tilbage, takket være de her forældre. Åh, det er stort. Og det gør selvfølgelig, at jeg engagerede mig i at få hende. Der var flere forskellige former for domme. Man kan snakke om det, der hedder en anbringelsesdom eller en behandlingsdom. Og det var meget, meget vigtigt, at det blev det, der hedder en behandlingsdom, for det var det, der hurtigere åbnede for muligheden for, at hun kunne komme tilbage til den klasse, som ventede på hende. Og det lykkedes. Det og så er det altså, at filmen springer 26 år og når frem til, at de er lykkelige. Hun er blevet et helt menneske, Signe. Ja. Og på TV ser vi igen, og med overskud og med lykke i øjnene. Og jamen, det lyder som et mirakel. Ja. Altså. Og smukt, meget smukt. Så har jeg et lille problem, det er, denne her film kan altså ikke ende med happy ending. Så der er altså en sidste lille sløjfe på til allersidst. Den vil jeg ikke afsløre. Nej, det vil også være dumt. Men det er din sidste film. Ja, det er det jo, jeg vil lige vil sige forhåbentlig. Altså, det er for den forstand, i den forstand, at nu har jeg afrundet det hele. Ja. Men du åbner alligevel for en lille mulighed, fordi det er jeg åbner for en mulighed, fordi det er jo ked af at høre, at Niels Kalmos ikke længere skal lave film. Selvfølgelig håber jeg, at der på en eller anden måde, at der er et eller andet, der åbner sig. Men jeg ved slet ikke endnu, hvad det skal være. Altså, nu kunne jeg engagere mig med ikke nødvendigt at være instruktør, men ved at stå bag andre projekter. Ikke? Der er jo masser af film og skubbe og hjælpe op i det, støtte det aarhusianske filmliv. Hvor jeg jo i den grad må sige, at kommunen har støttet op om film i Aarhus. Hvorfor blev det egentlig film i første omgang, Niels? Altså, det var den gamle fascination. Jeg så Jules et hjem af François Truffaut, og sådan en film må jeg også lave. Så jeg lavede med, og nu kan vi faktisk godt få en sløjfe på det her, som er helt fornuftigt. Jeg lånte et kamera af min far, der var neurokirurg, og så med min gamle klassekammerater fra gymnasiet lavede jeg så en film. Det er en mærkelig kærlighed i 16 mm. Det lykkedes faktisk at få det op i biografen. Den gik jo 3 dage op i det hedengangende Folketeater i Jægergårdsgade. I pæne lokalpatriotiske anmeldelser, og så gik den 3 dage over i København i repristeater ude i Holte. Og nu kommer det citat, jeg elsker at komme med. Derovre var der ikke nogen kære mor, der stod i Berlingske Tidende, at de alt for mange unge mennesker, der drømmer om at lave film, burde valgfarte til Holte, for at se, hvor galt det kan gå. Derop. Ja, men der er en god sløjfe for den historie, fordi altså, min første hovedperson i der, En Mærkelig Kærlighed, han hedder Mogens Johansen. Ham har jeg gået i klasse med helt fra mellemskolen. Han gik den der klasse, hvor som kunstskabens træ udspiller sig i, og også i gymnasiet, og faktisk også læste vi medicin sammen, indtil han for længst overhalede mig, og jeg var jo 22,5 år om det. Han blev færdig på næsten normal tid, men han brugte et år på at lave den her film, Mærkelig Kærlighed. Han var med i den første film. Han er da ganske holden af forskellige grunde.
Ja, det er vist noget med, han er gift med... der er noget Lego-familie der. Der er noget Lego-arving der. Der er nogle monetos. Så jeg kunne ikke selv spørge ham, men der var nogen, der meget hjælpsomt fik sørget for Mogens læste manuskriptet. Og da han kommer til de to, der banker på døren, eller ringer på døren med den her erklæring om, at de ønsker at sige tilbage som lærer for deres børn, der fik han en klump i halsen. Ja. Den film vil jeg støtte, sagde han. Og så han lagde 2 millioner kroner i filmen. Så han er faktisk stærkt medvirkende til det. Og det er vel at mærke ikke en investering. Fordi det kunne Nordisk Film ikke bruge, men det er som en gave. Og ja, nu kommer der endnu en klump i halsen, altså ja. Niels. Det er flot. Ja. Nå. Hvad skal tiden gå med? Du går på pension nu. Ja, jamen, jeg er lige blevet 69 år, så det må jeg vise. Du holder dig fremme. Hvis jeg kan kalde sig at være pensionsalder. Tak. Jamen, er der nogle hobbyer, der skal dyrkes? Ja, altså, der er jo videre. Altså, jeg begyndte jo at surfe for nogle år siden, og det måske man sige, det er jo dybt fascinerende. Pludselig opdager jeg, ved at stå på en bestemt måde og få sejlet op mod vinden, så kan man pludselig gå op mod vinden. Altså, det er jo underligt, ja. 69 år surfer. Ja. Jeg havde en utrolig oplevelse, godt nok 2 år siden, hvor jeg var ude på vandet, det var faktisk ret sent på året, i solskin. Altså herude i bugten? Ja, nede i Saksien, hvor sommerhuset er. Altså lige pludselig, lige ved siden af mig, springer der 2 delfiner ud af vandet. Wow. Lige ved siden af mig. Nogen vil nok påstå, at det var... marsvin. At det var marsvin, ikke? Men de var helt ud af vandet. Det skulle være delfiner, og der var... Rygdommer, der var delfiner i Aarhus Bugt på det tidspunkt. Så jeg tror, det var delfiner. Wow, livsbekræftende. Der var lidt stof til den næste film, måske. Ja. Vi håber, Niels. Ja. Altså, jeg håber, jeg håber, du laver flere ikke, film. Ikke danser med ulve, men surfer med delfiner. Med delfiner. Niels, det var super hyggeligt at have besøg af dig. Jeg er sgu lidt berørt af den her snak her. Det må sgu være lidt en drømme. Ja. Og endelig hils din kone. Held og lykke i fremtiden. Ja, tak. Vi håber, du kommer på besøg en anden gang, selvom du stopper med at lave film. Tak.